selve byggeriet, det har jeg jo ikke været på nogen måde involveret i, anden jeg har hentet kaffe til dem. Så det har været nemt. Mit navn det er Erik Lund. Vi driver et mindre skovbrug lidt syd for Ikast. I forbindelse med skovbrug, der har vi brug for et maskinhus til at opbevaring af maskiner og et lille værksted, hvor vi kunne stå selv og reparere mindre småting. Der er mange måder at lave træsko på, der er også mange måder at lave maskinhus på. Vores ønske til maskinhuset, det var, at vi skulle have mindst muligt arbejde ud af det. Vi ville godt putte noget ind i det, men forstået på den måde, at vedligeholdelsen den skulle være nem. Og det blev en løsning, hvor vi har fået stålplader på både tag og sider og gavle, og det betyder, at der overhovedet ikke er vedligeholdelse på byggeriet, og det er vi rigtig glade ved. I forbindelse med de møder, vi holdt omkring byggeriet, der erfarede vi med det samme, at der var handlekraft bag Kærgaard Byg. De kunne med det samme sige ja og nej til de ting, som vi ønskede. Omkring funktionen af maskinhuset, der havde vi et ønske om at få mest muligt dagslys ind i maskinhuset. Og løsningen det blev, at vi fik lavet et maskinhus med rytterlys. Så når vi opholder os over i dagtimerne, så har vi et fantastisk dejligt lysindfald. Derudover så havde vi også et ønske om at undgå at få alt for mange vandpytter ind i maskinhuset, så derfor så har vi lavet akvadræn hele vejen ned igennem. Det er en god løsning, vi har fået lavet der. Her cirka et halvt år efter byggeriet er færdigt, så kan vi konstatere, at det fungerer fuldstændig efter den hensigt og de ønsker, som vi havde til byggeriet, så det er dejligt. Den indledende dialog den var rigtig god, og det gjorde også, at byggeriet det blev opført uden ekstra omkostninger og uden forsinkelser, så alt blev leveret til tiden og til prisen.